G, I taber 4-1 i dag uden mod Nørre Sundby. Hvordan forløber kampen? Jeg synes, vi får en fin start. Vi står godt i kæderne og gør egentlig det, vi har aftalt til at starte på. K laver et rigtig flot mål. Rigtig flot afspil, synes jeg. Derefter så afviger vi desværre lidt fra vores aftaler. Jeg har selv en bold på midten, hvor jeg taber den, og der ved vi bare, at på forhånd de var rigtig stærke på deres omstillinger. Og det straffede de også på. Kan du score i dag? Kan du lige beskrive målet og situationen? Jamen, altså, vi får et godt opspil ud til højre side, hvor Kok han lægger en god bold ind i hovedet på mig. Mere var der sådan set ikke i den. Hvad dommerens rolle i kampen? Kan I prøve at beskrive den? Jo, det var vel okay. Mærkelig til tider. Nu fik vi lige rødt kort imod os til sidst. Den her er svært ved at se. De har selv en 10'er derinde. Så det var nok at lave en 10'er frispark. Men sådan det. Det er jo ikke derfor, vi taber kampen. Han var elendig, men nej, det er ikke derfor, vi taber kampen. Han var dårlig. Nu skal vi spille mod Viby næste kamp her. Hvad skal vi forberede os på? Jamen, vi skal se, om vi kan finde noget selvtillid frem i holdet. Det er oppe i bakke lige nu, og vi skal have skabt nogle point på kontoen. Men altså, der er stadig tro på det, og vi vinder. Vi vinder på lørdag. Det er jeg sikker på. Helt basalt, hvad er det så, der går galt i dag? Jamen, nu lavede jeg jo selv en kæmpe fejl. Taber bolden på midtbanen, og der går 10 sekunder, så ligger den i kassen. Så det er jo personlig fejl, synes jeg. Ja. K, som assistenttræner og spiller, kan man, eller spiller, hvordan ser du så stemningen i truppen efter de her første 4 kampe? Altså det er jo klart, når man tager på fodboldkamp, så er stemningen aldrig helt i toppen. Altså der er stadig tro på tingene og godt humør, og vi er ret sikre på, at det vender snart, og det skal det nok. Tak.